Hej alle sammen. Jeg glæder mig til at komme her i dag og lige give et par ord med her på 1. maj. Allerførst så vil jeg godt lige sige, at lige før der stod jeg op foran den store scene. Og hvis nogen af jer var deroppe sammen med mig, så var det meget, meget voldsomt. Jeg synes i det hele taget, det er voldsomt, at vi har ytringsfrihed i Danmark. Men det er voldsomt, hvis man alene ønsker at bruge den ytringsfrihed til at stå med fløjter eller råbe eller lignende, så andre ikke kan ytre sig. Og jeg vil bare sige, at der var nogle unge socialdemokrater helt op foran, som gjorde rigtig meget for at vise, at vi er mange, der gerne vil høre de forskellige talere, der kommer fra talerstolen. Og vi vil også gerne høre den kritiske røst om alt lige fra Palæstina til hvordan vi skal udvikle vores samfund. Men der er jo ingen af os, der kan høre det, hvis alle råber. Og jeg er sgu bekymret for vores demokrati. I morgen i Københavns Borgerrepræsentation, der skal vi lige præcis diskutere ytringsfrihed. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Vi skal diskutere ytringsfrihed for offentlige ansatte. Og jeg vil gerne starte med at slå fast, at i Københavns Kommune, der har vi ytringsfrihed for offentlige ansatte. Og man må gerne fortælle, hvis noget er skidt, hvis noget er dårligt, hvis noget ikke virker. Og man må gerne sige det til politikerne, og man må også gerne sige det til pressen, så længe man udtaler sig som privatperson. Og det er vigtigt, at vi værner om vores ytringsfrihed, og vi lader alle tale, som de har lyst til. I det hele taget, så tror jeg på, at vi i København er bedre til at lave en god by, hvis vi taler sammen, hvis vi har dialogen, og hvis vi gør det i fællesskab. Og lad mig bare give et eksempel. For få uger siden, bare i starten af april, der lukkede vi faktisk Pusher Street. Og det gjorde vi sammen med christianitterne. Christianitterne, der synes, at nok er nok. Christianitterne, der mener, at volden skal skrives ud af Christianias fremtid. Og jeg inviterede dem ind til mit bord sammen med Københavns Politi og vores justitsminister Peter Hummelgaard. Og vi kiggede hinanden dybt i øjnene og sagde, at vi er enige om, at nu gør vi det. Nu skaber vi en ny fremtid for Christiania. Og det var vi enige om. Og den 6. april, der gik vi i gang med at hive Pusher Street op. Vi har gravet et kæmpe hul. Der ligger nogle vandrør, der skal renoveres. De er utætte, de er over 100 år gamle. Og som I ved med Københavns Kommune, så når man graver noget op, så kan det godt tage lang tid. Og derfor så er det jo sådan, at jeg tænker, at det kan vi også bruge i fremtiden, at hvis der er noget andet kriminalitet i byen, så kan vi bare grave det op. Og jeg tænker, at Danske Banks hovedsæde, det bliver næste sted. Der er også andre ting, vi skal gøre sammen, og det handler om vores boligpolitik i Danmark. Da jeg var lille og voksede op i et almindeligt boligområde sammen med min mor og far, der boede vi rigtig godt sammen. Men desværre så døde min far, da jeg var 12 år gammel. Det var meget pludseligt, det var voldsomt, men heldigvis så kunne vi blive boende, hvor vi boede i dag. Fordi at min mor havde råd til at blive boende sammen med min søster og jeg. Men det betød også, at da jeg blev gammel nok og skulle flytte til København, der var det sådan, at der var ikke noget, der hed forældrekø. Der var ikke noget, der hed, at jeg lige havde indskud til en andelslejlighed.
Og dengang for 30 år siden, der kunne man godt få tilbudt en andelslejlighed. Det kan man jo næsten ikke i dag. En andelslejlighed til 20.000 eller 40.000 kroner dengang, det havde jeg faktisk ikke råd til. For jeg havde ikke nogen, der kunne støtte mig. Og jeg havde heller ikke nogen, der kunne betale for den der reol, der plejer at stå over i hjørnet, som man skulle give ekstra penge for. I de senere år, der er det sådan, at vi kan se, at vi har bygget rigtig mange boliger i København. Men der er kommet dobbelt så mange mennesker til København, som vi har bygget boliger. Og derfor så siden finanskrisen, der er boligpriserne bare gået op og op og op. Og i dag der er det sådan, at rigtig mange københavnere, de bliver faktisk skubbet ud af København. Hvis man bliver skilt, hvis man er ung og skal flytte hjemmefra, og særligt børnefamilierne, hvis man bliver alene eller bliver enke, men særligt børnefamilierne, den kan vi se flytter fra København, fordi de har svært ved at finde en bolig, der er til at betale. Vi har faktisk været ude og spørge københavnerne og ude og spørge børnefamilierne. Og det de siger, det er, vi vil gerne bo i København. Vi vil gerne København. Men vi kan ikke finde noget, der er til at bo i, som vi har råd til. Og det bliver jeg rigtig ked af, for København, det skal være for alle. København skal være for de mange. Det skal ikke være for de få. Derfor så har jeg igennem noget tid, og jeg ved ikke om I har set det i de seneste par dage, lavet et opråb til vores regering. Jeg har sagt, kære regering, vi bliver nødt til at have en boligpolitik, hvor de almene boliger og de andelsboliger, som vi ønsker os, de igen kan blive opført. Sidste år blev der bygget 4.000 boliger i København. Kun 226 af dem var almene boliger. Og jeg vil bare sige, andelsboliger, som rigtig mange af jer elsker, der er minus 400 boliger nu på andelsboligmarkedet. Blandt andet fordi de er blevet slået sammen, når folk gerne vil have noget større at bo i. Derfor så bliver vi nødt til at råbe op. Vi bliver nødt til at kunne kræve af bygherrerne, for det første, at når man vil bygge i København, så tager man også ansvar for København. Hvis man vil bygge private boliger, udlejningsboliger i København, så skal man også bygge almene boliger i København. Og det kræver, at vi kan give lov til rækkefølgeplanlægning. For det andet, vi skal løse det, at vi lige nu ikke kan opføre almene boliger, fordi at der er en for stram ramme om dem. Det skal vi have løsnet op. Og derfor så har jeg bedt vores regering om at komme med en boligpolitik, som gør det muligt for os igen i en storby som København at bygge boliger, der er til at betale for helt almindelige mennesker, som arbejder på vores hospitaler, som dagligt kører ud og arbejder på vores byggepladser, som er en del af København og passer på vores børn og ældre. Jeg håber, I vil være med mig, og I vil støtte op om, at vi får de her muligheder. For det kræver, at vi tager sammen og gør det sammen. Sammen med de almene boligorganisationer, sammen med alle dem, der ønsker sig flere betalbare boliger i København. På den 1. maj, der bliver jeg også nødt til at komme ind på social dumping. I Københavns Kommune, der har vi en særlig indsatsenhed, som tager ud og tjekker, når det er sådan, vi hører, at der er medarbejdere i kommunen, der ikke bliver betalt ordentligt. Sidste år, og bare hold fast, sidste år, der var de ude til 611 kontroller på vores byggepladser, inden for rengøringsområdet, inden for transportområdet, andre steder. Og over 100 gange, der var det fordi, at nogen havde ringet ind og sagt, jeg har en mistanke om, at der er nogle folk her, der ikke får den løn, de har behov for, eller de arbejdsvilkår, som der bør være gældende. I over halvdelen af de her tilfælde, der var der noget at komme efter. I over halvdelen af tilfælde, der har Københavns Kommunes indsatsteam sikret, at helt almindelige lønmodtagere, de får den rigtige løn, og de får de rigtige arbejdsvilkår, og at man passer ordentligt på dem.
Og derfor så har vi netop forlænget de indsatser i kommunen, givet dem penge, og vi er klar til i Socialdemokratiet at gøre mere i de kommende år. Fordi det kan ikke nytte noget, at vi ikke sikrer en fair konkurrence i København, og det kan ikke nytte noget, at vi ser, at nogen de byder ind på opgaver og ikke overholder de sociale klausuler. Faktisk er det sådan, at jeg har sammen med mine kolleger i Aarhus og i Odense og i Aalborg, der har vi bedt om, at man laver et nationalt register over de virksomheder, der ikke overholder de sociale klausuler. Man skal ikke gå i København og blive afsløret i ikke at give ordentlig løn, og så bagefter byde ind på en opgave i Aarhus eller Odense. Og det gør vi selvfølgelig ikke alene. Vi gør det sammen med fagbevægelsen. Til sidst vil jeg bare sige, at jeg håber, at I er klar på, at vi skal rykke mere i vores by sammen. 1. maj er både en opkald til os som socialdemokrater, at vi er der for københavnerne i hverdagen. Det er det også til vores fagbevægelse. Det er vigtigt, at vi hele tiden arbejder sammen om at skabe nogle ordentlige vilkår, både når det handler om løn og arbejdsvilkår, når det handler om at finde boliger til alle, så man kan blive i København, og når det handler om at skabe tryghed, om at man, uanset hvor man er i København, kan være sikker og føle sig sikker. Så med det vil jeg bare ønske jer en god 1. maj, og håber, at vi ses igen det næste år, inden vi ses igen 1. maj i år.